Hand in the pocket. Hallo, kørt mig ud til Harald Nyborg, og så har vi også lige hentet en pakke, og så lige nu er vi i Esbjerg Havn og kigger lidt på mennesker, der fisker. Og der er det dejligt vejr, sommeren. Jeg har min hat på, fordi I ved, jeg har ikke rigtig solbriller med styrke, eller hvad hedder den? Ja, det er rigtigt. Ja, exakt. Så, en hat. It's good. It's always good. Der er faktisk rigtig mange mennesker herude. Det er sådan der. 22 mennesker ud at fiske. Eller flere, fordi der ligger sådan en container. Så er der nok nogle mennesker bagved, for jeg så nogle skygger. Jeg så ikke, hvor mange. Wow, jeg kan se nogle mennesker, der er på vej hernede. Så min far siger, at det her er meget busy. Fiske skal afsted, hvor det er. Nothing important. Blæser sådan lidt. Men det er varmt nok til bare at gå med tær. Eller blablabla. Sandaler. Pyjama set. Så ja. The weather is nice. A little bit windy. Kan I jo høre mig? Jeg skal åbne den op, når vi kommer hjem igen, og så skal jeg vel bygge den, så det kan I lige få lov til at se. Og så skal jeg også åbne, så jeg kan se, hvad jeg har fået bestilt, og hvad jeg kommer hjem. Jeg har også lige købt den her, så kan I se, hvad jeg skal bruge det til et tidspunkt. Future videos! Der kommer nogle mange spændende videoer om sådan in the future. Eller... Jeg synes personligt, de er spændende, men jeg håber også, I synes, de er spændende. Kan I se, hvor mange mennesker er fisket? Many people. Nu er jeg med hjem. Nu skal jeg vise jer, hvad jeg har købt. Af garn. Så. Og noget af det her garn her, det var bare noget, jeg havde så tænkt på i lang tid, men har ikke rigtig købt. Why not buy it, my loves? Det her, det er det første, jeg har købt, og jeg købte så to af dem. Det er nemlig til at lave en strandtaske. Sådan så lidt lyserød-rød-agtigt. I like it! Okay, så noget af det, jeg også har købt, det er... Da-da! Og det har jeg så købt i den her mørkeblå. Og det her er faktisk på grund af min yngste papsøster Patricia. Hun synes, at den her farve, den er sådan virkelig flot. Jeg synes også, at jeg skulle have lidt mere farverig tøj. Sådan i de her mørke farver, ikke? Og den passer jo også godt med tasken her. Så dem har jeg så købt 6 ruller af, my friends. Og så har jeg købt den her. Jeg vidste ikke, faktisk ikke, at det ville blive så stor her. Og dem har jeg så købt hvad? 6. De er gigantiske. Jeg har jo slet ikke, og de her ikke. Jeg ved ikke engang, om jeg kan lave en trøje det her. Altså, om det overhovedet er nok. Men jeg har i hvert fald nok her, helt sikkert. Nok til at lave en sweater. For dem her havde jeg tænkt at lave en fin neckline vest. Jeg synes, den er faktisk ret fed til en vest. Men måske bliver det en type trøje. Jeg ved det ikke endnu. Det er sådan lidt. Strandtasken. Top. Så ikke en bikini top. Jeg skal lige finde ud af, hvad for en det skal være. Fordi der var så mange flotte opskrifter, som jeg ville følge. Og så fik man også to balsamel. Dem skal jeg spise, mens jeg hækker. My friends. Det hele er spændende, men det her, det er faktisk noget, jeg glæder mig rigtig meget til. Så lad os åbne og se, hvad der er i. Og den her ind i. Og vi skal lige åbne den her. Det her, det er nemlig sådan en, som er nem at flytte rundt med. Men jeg kan altid tage den frem, og så lægge den tilbage, hvis jeg ikke har brug for den. Men den sidder godt nok stramt fast. Hold nu op. Og det smarte er, at den sidder på den her. Så den ikke, hvad hedder det nu? Så den ikke bliver væk. Okay gutter, nu har jeg prøvet sådan i hvad? 5 minutter. Det her, det var meget svært i en skole. Så vi flytter os ud til stuen og gør det i stedet for. For det her, det kommer aldrig til at fungere herinde.
Yes. Efter en evighedshystering, 20 minutter efter til 30 minutter efter, er jeg endelig færdig med den. Det her, det var svært. Den er faktisk rigtig svær at bruge, men den er rigtig sej, fordi man kan klappe den sammen, og så kan man tage den med. Som jeg sagde før, er jo ligesom det der med det der læderstykke der. Det er ligesom det, der holder det hele sammen, så det er jo virkelig smart. Okay, så det var det for den her gang. Jeg håber, I nød videoen lige så meget, som jeg nød at åbne de her ting. Woohoo! Jeg glæder mig til at starte på nogle nye projekter med de garn, jeg har købt. Så ja, og vi ses så bare en anden gang. Hej!